Altså, Niels Steensens gymnasie er jo en katolsk skole. Og jeg mener ikke, at det fylder særlig meget i selve hverdagen, men vi har gudstjenester, og vi har mundlige tilbageblik, som jeg synes er rigtig rart. Man behøver ikke at være katolsk eller kristen overhovedet for at gå på NSG, men hvis du er det, så er der også rig mulighed for, at du ligesom kan dyrke det. Det bliver taget meget seriøst, og der er altid stille til de her mundlige tilbageblik, hvor man får stillet nogle spørgsmål omkring, hvordan man går og har det, og hvordan måneden har været. Og det synes jeg er super rart, så man lige kan tænke, hvordan har det egentlig været, og har det egentlig været en god måned, og hvordan går jeg og har det? Lige stopper op og lige kigger tilbage på sit liv.